Hey, så det er Vicky her. Jeg vil bare lige lave en lille reminder her. Ikke en reminder, det var sådan en lille information her. Crisis-episoden, de blev sådan lidt messed up. Der kommer ud i rækkefølge. Jeg prøver at ordne det så hurtigt som muligt, så jeg håber, at, det hele det ordner sig. Og ja, det var det. Jeg har rigtig godt noget.